Jamen det hele startede med, at jeg var rigtig glad for at feste, og så valgte jeg at melde mig til et tv-program, der hed Paradise Hotel. Og der var jeg så heldig at komme med. Og da jeg havde været med i det, så var jeg også så god, eller hvad man nu siger, at vinde programmet. Så derfor så blev jeg hyret til en masse gæstebartendersjob, som foregik i hele Danmark. Jamen første gang jeg blev genkendt, det var i Jylland, da vi var over i et center, og vi skulle faktisk bare ud og have en burger. Der kommer der en lille dreng hen med hans mor og spørger mig, om jeg må få et tage et billede. Og det var en lidt underlig følelse, men jeg må indrømme, at jeg kunne faktisk godt lide det. Det var lidt underligt, jeg blev lidt forvirret, men drengen han sagde bare til mig, jeg synes, du var mega sej, så det var sådan underligt at forholde sig til, men det var meget sjovt. Vi var engang på et diskotekjob i Jylland, hvor det var et af de første jobs, jeg skulle på, hvor der simpelthen kom så mange piger og skreg, så jeg faktisk blev helt bange. Det var en lidt underlig følelse, at de skreg, fordi de så mig, fordi jeg kan jo hverken synge eller noget. Jeg har jo bare været på tv, så det var en lidt underlig følelse, men jeg må indrømme, at jeg synes, det var fedt. Jamen, der er jo både fordele og ulemper ved at være kendt. Jeg kan tydeligt huske en episode med en parkeringsvagt, der gav mig en bøde, hvor jeg siger, søde parkeringsvagt, jeg kører nu. Så siger han, jeg bryder mig faktisk ikke om den person, du er. Og så skrev han bare bøden. Der var ikke noget at gøre, hvor jeg måske skulle have kunne kringle mig ud af den, hvis jeg ikke havde været kendt. Men der var ikke noget at gøre. Han kunne ikke lide mig. Jamen, hvis jeg skulle vælge, om jeg vil gøre noget om igen, så tror jeg faktisk svaret er nej. Jeg synes, det har været en fantastisk rejse. Jeg har oplevet så mange ting på så kort tid. Hvis jeg skulle vælge én ting at lave om, så er det mit forhold til piger. Det er rigtig hårdt, at man kan sidde og læse en masse ting i alverdens ugeblad, som man ikke helt mener foregik på den måde, de skriver. Ikke at de skriver noget forkert direkte, men de kan godt lide at lige gøre historien lidt bedre, og det kan godt være irriterende, for det skaber nogle skænderier på hjemmefronten. Jamen, hvis jeg skulle vælge et tv-program at være med i, så skulle det nok være Vild med Dans. Det synes jeg er et rigtig fedt program. Men jeg ved, at jeg ikke får lov at være med i det. De tager ikke reality-stjerner med i det. Zulu Djævleræs synes jeg også er et super fedt program. Og jamen, jeg synes, der er mange fede programmer. Næsten alt andet end dating, det er lige mig.